Hej alle sammen, så er jeg tilbage her, og i dag skal vi snakke om makeup haul. Jeg har fået tilsendt en kæmpe kasse fra shopmedsag.com, og til dem der ikke ved hvad det er for en hjemmeside, så skal jeg nok fortælle det. Det er en meget populær hjemmeside. Konceptet i den her hjemmeside det er, at alle deres makeup produkter de er kun til $1, det vil sige cirka 7 kroner per produkt. Jeg har fået den her dejlige boks fra Shopmedsag med en masse produkter. Og jeg var rigtig positiv overrasket over indpakningen, fordi der var en masse bobleplast rundt om. Og så var der også en masse bobleplast rundt om hver eneste produkt. Så jeg synes klart, at det er top service, og det er helt klart noget, jeg vil bestille fremover. Og der er forskellige mærker. Der er LA Colors, der er Clean Color, og der er masser af produkter fra Elf. Og de mixer simpelthen alle de her produkter op på deres hjemmeside og sælger dem til billige priser. Jeg vil vise jer i dag, hvilke produkter jeg har modtaget. Jeg vil ikke fortælle så meget om produkterne, men jeg vil hellere fortælle lidt om kvaliteten og hvad jeg synes. Og om jeg synes, at det er det værd at give 7 kroner for. Og jeg glæder mig virkelig til at vise jer, hvad jeg har modtaget. Og jeg håber, I kan lide videoen, og at I fremadrettet kan handle meget billigt og få noget rigtig godt kvalitet. Første produkt, jeg har modtaget, det er en travel mirror, som ser sådan her ud. Og i den ene side af spejlet, der er der en dobbeltspejl, og i den anden side, der er der et almindeligt spejl. Den er nem at have rundt med sig, og det synes jeg er super fedt. Så har jeg modtaget den her Trio Lips fra LA Colors. Det specielle ved den, det er, at den som sagt hedder Trio. Og til nogen, der ikke ved, hvad det er, så er det, fordi den er trefarvet. Og ja, det er den underligt nok. Jeg har aldrig set de her læbestift før. Jeg blev pænt overrasket, fordi jeg aldrig har set, som sagt, de her læbestifte før. Men jeg synes, den er super fin, og som sagt har den 3 farver, som ser sådan her ud. Jeg glæder mig super meget til at afprøve den, og af kvalitetsmæssigt, der synes jeg, den er meget fin. Næste ting, jeg har modtaget, det er en True Self Pressed Powder fra Clean Color, som ser sådan her ud. Og jeg blev meget overrasket over indpakningen for det første, og den er rigtig fin indvendig, og den ser sådan her ud. Der er et lille spejl i, og så er der som sagt puder i. Der er ikke nogen børste i. Så har jeg modtaget den her Green Tea Face Mask fra The Cream Shop, som ser sådan her ud. Og nu har jeg selv afprøvet en af dem, fordi jeg fik 2 hjem. Den ene den var med honning, og den her så med te. Men det der gør dem specielle, det er, at man skal holde dem med cirka 20-30 minutter i ansigtet. Men det foregår sådan, at det er som en klud, man tager på ansigtet, og så går den ind, og den fugter huden, og den gør den mere opfrisket. Så efter jeg tog masken på, der synes jeg faktisk, at min hud den var mere frisk, end den var, før jeg tog den på. Så jeg kan helt klart anbefale den, og jeg synes, den giver en rigtig god effekt til huden. De næste 3 ting, jeg har modtaget, det er 3 børster. Den første børste, jeg har modtaget fra Clean Color, det er en foundation brush, som ser sådan her ud. Og så har jeg modtaget en eyeshadow brush, som sagt også fra Clean Color. Og jeg har modtaget en Stella Fiesta brush fra Clean Color, som er designet i USA, som ser sådan her ud. Jeg blev pænt overrasket over de her børster. For det første, så er de super bløde i det, og de lægges meget fint på huden. Og jeg kan slet ikke klage over de her produkter, når man tænker på, at det er kun til 7 kroner. Så er helt klart go for de her 2. Angående den her blush børste. Jeg synes, den er fin nok til 7 kroner, men hårene, de falder hurtigt ud, og altså, jeg vil ikke anbefale den. Det vil jeg ikke. Den er meget fin, men som sagt er hårene ikke særlig gode. Men det er jo som sagt, altså hvad man er til. Så har jeg modtaget de her makeup sponges. Og jeg blev faktisk pænt overrasket, fordi at inde på Shopmedsags hjemmeside, der stod der, at man fik omkring 3 sponges til den her $1.
Så jeg regnede med, at det bare var 3 små stykker. Men jeg fik faktisk en hel pose hjem med 40 stykker i, så jeg er da kun positivt overrasket, og jeg synes helt klart, at det er noget, man bruger meget ofte, og jeg synes helt klart, at det er værd at bruge 7 kroner på. Så har jeg modtaget den her BB Cream Magic Skin Beautiful fra Scentsy USA i farven nummer 8. Og jeg blev rigtig, rigtig glad for den, fordi at den ligesom opfrisker huden. Den går ind og gør huden meget blødere for det første, og så er den uden parfumering i. Så hvis man har allergi for make-up-produkter, så er den meget fin at bruge, fordi den går ikke ind og påvirker huden på nogen som helst måder. Og den er fuldstændig ligesom de BB Cream, som man køber til ca. 300-400 kroner, som jeg også går ud og bruger. Så helt klart noget, jeg vil bruge fremover, og som jeg virkelig, virkelig vil give 7 kroner for. Næste ting, jeg har fået, det er en Smoothing Lip Balsam fra e.l.f., som ser sådan her ud. Den er meget lille i det, men normalt er jeg ikke særlig glad for e.l.f., fordi at det er jo billige make-up-produkter, og jeg synes jo ofte, at kvaliteten på e.l.f.-produkterne ikke er det bedste. Men jeg blev så overrasket over den her balsam, og jeg vil anbefale den virkelig til alle, fordi at den netop er sådan en balsam, og man kan bare skrue op og ned på den, så langt man vil have den op. Og da jeg tog den på mine læber første gang, så blev jeg så overrasket, fordi den netop giver den her fugtige effekt til læberne, uden at det bliver for overdrevet. Og det man også lægger mærke til, det er, at den har en rigtig dejlig honningsmag. Min model Niklas Holst er også rigtig, rigtig vild med den. Næste ting, jeg har fået fra e.l.f., det er en waterproof og regular water mascara, som ser sådan her ud. Og den har selvfølgelig, som sagt, 2 sider. Der er en waterproof side, og der er en regular side. Indpakningen og hvordan den er lavet ser meget professionel ud, og den ser meget fin ud. Men da jeg åbner det her produkt, så får jeg et chok, og jeg vil ikke anbefale jer at bruge penge overhovedet på den her. Om det så er på Shopnesas hjemmeside, eller om det er ude i butikkerne, fordi jeg blev meget skuffet over produktet. For det første, som I kan se, tager det lang tid for mig at få den op inden fra pakningen. Og ja, den er tør på begge sider. Den er fuldstændig udtørt, som om den har lagt i et år eller noget. Den er rigtig, rigtig svær, og den er lige til at putte i skraldespanden. Jeg vil ikke anbefale at bruge penge på det her produkt. Næste ting, jeg har fået, det er en Tanned Matte Bronzer fra Clean Color, som ser sådan her ud. Den ser sådan her ud indvendigt. Og den er forholdsvis også meget populær lige nu, og den giver en rigtig god farve også. Så den er helt klart rigtig god. Næste ting, jeg har fået, det er en liquid makeup fra LA Colors i 33 ml, som jeg har fået. Den er rigtig kompakt og har med sig, også som sagt, hvis man skal ud og rejse. Den er i farven natural. Det er rigtig, rigtig god kontrast i huden, og til 7 kroner, så synes jeg, at den faktisk står på lige med alle mine andre foundations. Er i hvert fald utrolig god, og som sagt vil jeg også gerne anbefale den til jer andre. Så har jeg fået en Glossy Lips med Sheer Lip Gloss fra LA Colors, som ser sådan her ud. Jeg er normalt ikke fan af lipgloss, fordi jeg synes ofte, at de giver en klam konsistens i læberne, og så synes jeg hurtigt, det tør ud, og så bliver det til sådan noget snask. Men min mor, hun er meget fan af lipgloss, så jeg brugte hende som forsøgskanin til at fortælle mig, hvad hun synes om de her lipgloss. Og hun var rigtig, rigtig begejstret over den, fordi at hun som sagt også prøver at bruge de dyre mærker som MAC og andre produkter af lipgloss. Og hun synes, at den havde en rigtig dejlig konsistens, og den gav også farve. Når man kigger på den allerførst, så kan man se, at der er rigtig meget glimmer i den, men den giver faktisk ikke så meget glimmer igen på læberne. Så hun synes, at det er også en lipgloss, man kan bruge til daglig, og hun synes, at vi skulle anbefale den til jer, fordi den er rigtig dejlig at have på.
Og den giver lidt farve og lidt lys til læberne. Så go for it. Så har jeg fået den her Eye Roll-On Concealer fra Clean Color i 14 ml, som ser sådan her ud. Det har som sagt en roll-on, som ser sådan her ud. Og jeg blev ikke særlig begejstret over den, det gjorde jeg ikke. Som sagt står der, at det er en roll-on, så den burde give noget farve, hvilket den ikke gør. Om den så er udtørret eller hvad, jeg ved det ikke. Mig får den også ud til at flyve i skraldespanden. Så har jeg modtaget den her nail matte fra Clean Color. Den har en utrolig dejlig farve. Jeg har fået den her læbestift, en matte lipstick fra Clean Color, som ser sådan her ud. Jeg er rigtig vild med de her lyse pangfarver til læberne, som jeg synes, der passer fint til en god aftenlook, hvis man skal ud og spise eller et eller andet. På indpakningen ser den faktisk ikke billig ud. Som sagt er den mat rød, og den giver en rigtig dejlig farve at have på læberne. Så har jeg modtaget en eyebrow gel mascara fra Sensei, som ser sådan her ud. I en brun farve, som passer til mine øjenbryn. Jeg har rigtig lys øjenbryn, men jeg bruger en mørk blyant til mine øjenbryn, fordi ellers så passer det ikke sammen med håret. Men jeg har fået den her, og jeg åbner den, så ser den sådan her ud. Den er for det første rigtig fugtig i det, og da jeg puttede den på min øjenbryn, så brød jeg mig ikke særlig meget om det. Jeg synes, at den giver en meget klistret effekt, og mine øjenbryn de var faktisk så stive, at jeg ikke engang kunne få det af. Så jeg vil ikke anbefale den. Så har jeg fået en Angelic Wing for Strip Lashes fra Clean Color. En 2-packs Clear. Der er 2 tuber af 1 gram til øjenvipper. Og jeg er en, som bruger ofte falske øjenvipper, som I også kan se, så har jeg det også på i dag. Men jeg synes ofte, at det lim, jeg plejer at købe til 60-70 kroner fra Matas, det giver en meget klam effekt, og jeg synes hele tiden, der er noget snask tilbage, efter man har brugt lim. Og som sagt, kan man altid vælge mellem hvid lim eller sort lim, og jeg synes begge dele, de efterlader sig snask på øjenlågene og øjenvipperne. Men da jeg afprøvede de her, var jeg rigtig glad, fordi den har som sagt en clear color, det vil sige, at den har ingen farve, den er meget neutral, og den efterlader ingenting. En meget billig løsning for dem, som bruger øjenvipper dagligt, så helt klart er den meget fin. Jeg har modtaget en våd liquid eyeliner. Jeg blev rigtig glad, da jeg så den første gang, fordi jeg synes, den er super smuk. Og det er farven også på den. Den er meget våd i det, og den giver en rigtig god streg. Og selvom den er vandfast, synes jeg, at den er meget nem at færre øjnene, og den ser sådan her ud. Har jeg fået en mascara, og den er virkelig flot for det første. Og for det andet, så ser den ikke særlig billig ud. Jeg synes, den ser ud, som om den har kostet en okay pris. Der er mange mascarer, som er meget tørre i det, når man åbner dem, og især hvis man bestiller over nettet. Og det har jeg tit oplevet ved eBay og AliExpress, så jeg har aldrig været den største fan af at købe dem derindefra. Men tværtimod gå ud i butikkerne og tjekke, om de overhovedet er gode. Men da jeg fik den her mascara, var jeg pænt begejstret over den, og normalt så synes man nok, at indpakningen den er flot, og så kan det være, at der er noget lort indeni. Men jeg er overrasket over den. Den er rigtig fugtig, og den giver rigtig meget volumen i øjnene, og den er rigtig behagelig herpå. Den giver ikke nogen svin i øjnene eller noget, som jeg har nogle mascara, der gør. Jeg synes, den er fantastisk, og den ser god ud, og den er smuk, og der står bare Starry Mascara. Så jeg er positivt overrasket over den, så hvis jeg skal købe mascara, så synes jeg, jeg skal købe den her mascara. Den næste ting, jeg har fået, det er en eyeshadow primer, som er mat i farven, og den er fra Clean Color, som ser sådan her ud. Næste 4 ting, jeg har fået, det er nogle øjenskygger. Og jeg vil starte med den her fra Clean Color, som er i 5 Color Eyeshadow Palette. Den ser sådan her ud.
Og det jeg lagde mærke til først ved den her, det var selvfølgelig indpakning og hvordan den er lavet. Jeg kan godt lide nuancerne i den, fordi der er nogle mørke farver, der er nogle lidt lysere farver, og så er der nogle mellemfarver. Så jeg synes klart, at den vil være meget god til en aften makeup. Jeg passer meget på, hvad jeg bestiller øjenskygger, fordi jeg synes ofte, at den ikke rigtig giver noget farve. Så jeg blev rigtig overrasket over den her, fordi den netop giver rigtig meget farve til øjnene, og den er meget vandfast. Næste jeg vil vise jer, det er en Smoky fra Santilla, jeg har fået, som ser sådan her ud. Og som sagt skifter den også mellem 3 forskellige nuancer, som man kan bruge. Der er en lys en, der er en brun, og så er der en lidt mørkere. Så den vil jeg også helt klart anbefale. Og de næste 2 jeg har fået, det er nogle fra American Icon, som er i Baked Shadow, Wet and Dry. Som sagt, de er lidt våde i dem. Og men jeg synes klart, at jeg er fuldstændig forelsket i de her makeup produkter. Især til 7 kroner, altså det er jo fuldstændig vanvittigt. De ser sådan her ud. Og hvad jeg gerne vil vise jer, det er, hvor meget farve de egentlig giver. Okay, de næste 2 ting jeg har fået, det er noget blush bronzer. Og den første, den er faktisk meget efterspurgt i Danmark. Og jeg har set rigtig mange steder, at folk de rent faktisk går ud og bruger de her 200 kroner på den. Og da jeg modtog den, så var jeg fuldstændig fascineret af den. Fordi netop, at den ikke kun er pink, men den har forskellige nuancer af hvid i sig også, som giver den her form af en bronzer, highlighter og lidt blush i huden. Og som sagt hedder den American Chic og Baked Blush Bronzer fra SPF 15 fra Clean Color. Jeg er positivt overrasket. Så har jeg fået den her blush bronzer, som ser sådan her ud. Og til at starte med er der sådan en lille børste indeni, hvilket jeg ikke er særlig fascineret af, fordi det er en meget billig børste. Det kan man godt mærke, og hårene de falder af med det samme. Men det er jo ikke det, vi skal snakke om. Der kommer sådan en lille indpakning og indlukning, og så kommer der sådan nogle kugler i her. Og den giver super meget farve, og jeg synes, den er personligt rigtig god. Undtagen børsten selvfølgelig. Næste ting, jeg har fået, det er en Clean Color White Lies fra Creamy Correction Concealer. Det er en concealer, som har 5 forskellige nuancer, og det jeg lagde mærke til første gang med den, det var, at den har en rigtig dejlig parfumeret duft. Og jeg synes, den har en rigtig dejlig kontrast. Som sagt synes jeg også, at den er rigtig god til kontur. De næste 4 ting, jeg har fået, det er nogle øjenskygger. Og jeg vil starte med den her fra Clean Color, som er i 5 Color Eyeshadow Palette. Den ser sådan her ud. Og det jeg lagde mærke til først ved den her, det var selvfølgelig indpakning og hvordan den er lavet. Jeg kan godt lide nuancerne i den, fordi der er nogle mørke farver, der er nogle lidt lysere farver, og så er der nogle mellemfarver. Så jeg synes klart, at den vil være meget god til en aften makeup. Og jeg er meget... Jeg passer meget på, hvad jeg bestiller øjenskygger, fordi jeg synes ofte, at den ikke rigtig giver noget farve. Så jeg blev rigtig overrasket over den her, fordi den netop giver rigtig meget farve til øjnene, og den er meget vandfast. Og det næste, jeg vil vise jer, det er en Smoky fra Santilla, jeg har fået, som ser sådan her ud. Og som sagt skifter den også mellem 3 forskellige nuancer, som man kan bruge. Der er en lys en, der er en brun, og så er der en lidt mørkere. Så den vil jeg også helt klart anbefale. Og de næste 2 jeg har fået, det er nogle fra American Icon, som er i Baked Shadow, Wet and Dry. Som sagt, de er lidt våde i dem. Og men jeg synes klart, at jeg er fuldstændig forelsket i de her makeup produkter. Især til 7 kroner, altså det er jo fuldstændig vanvittigt. De ser sådan her ud. Og hvad jeg gerne vil vise jer, det er, hvor meget farve de egentlig giver. For det er jo fuldstændig vanvittigt. Fordi ofte når man køber sådan nogle billige produkter, så er det, at farven, der ikke er noget farve i produkterne. Så jeg er helt klart fascineret af de her produkter, og det er helt klart noget, jeg vil bestille. Okay, de næste 2 ting, jeg har fået, det er noget blush bronzer.
Og den første, den er faktisk meget, meget efterspurgt i Danmark. Og jeg har set rigtig mange steder, at folk de rent faktisk går ud og bruger de her 200 kroner på den. Og da jeg modtog den, så var jeg fuldstændig fascineret af den. Fordi netop, at den ikke kun er pink, men den har forskellige nuancer af hvid i sig også, som giver den her form af en bronzer, highlighter og lidt blush i huden. Og som sagt hedder den American Chic og Baked Blush Bronzer fra SPF 15 fra Clean Color. Det var det for i dag, og jeg håber, I kunne bruge noget inspiration til noget makeup inden fra Shop Miss A. Som sagt vil der lige komme et link ned i beskrivelsen, hvor jeg vil smide et link ind og lige nogle forklarelser på, hvad fragten koster og lidt af hvert. Jeg håber, I kunne bruge den her video, og jeg håber, I vil gå ind og tjekke hjemmesiden ud og finde jer noget billigt, men kvalitetsmakeup derinde. For jeg synes helt klart, at man kan finde noget billigt makeup, som er i god kvalitet og som man kan bruge. For det synes jeg virkelig, jeg har fået. Jeg har fået en masse, for det første øjenskygger, som jeg kan bruge, for jeg bruger meget tit øjenskygger, også til dagligdag, som jeg er sindssygt vild med. Og jeg har fået nogle balsam og lipstick, og jeg har fået nogle bronzer og blush, som jeg også synes er fantastisk kvalitet, og jeg vil helt sikkert fremover bestille en del makeup derindefra, især fordi der i den her kasse har lagt for omkring 300-350 kroner i, og det er jo ingenting for makeup, når man plejer at give måske en stor formue for en produkt. Så jeg synes helt klart, at I burde gå ind på hjemmesiden og tjekke det ud, og se hvad I har lyst til. Men jeg håber, I kunne lide videoen, og like og subscribe mig.